Ja, jeg skuffer mig selv. Jeg skuffer over prinsessen, der sidder lige foran mig. Thomas, han står på ingen måde stærkt herinde. Hun har stået pisse stærkt mod mig. Men det er ikke alene kun hendes valg. Nej, har jeg bedt dig om at tage? Nej, men fortæl dig bare. Jeg havde også en indflydelse med det. Ja, du er sej nok. Han viser lige, at han er stærk spiller, han er åbenbart. Ja, han står stadig. Jamen, det er rigtigt. Du er også en flot fyr. Lige meget. Jeg har lyst til at slå en eller anden ihjel eller sådan noget, altså. Altså, det er værd at tage den FIFA-kamp, der. Hvad er der sket? Hvad ligner det? Røg ud. Ja. Jeg ryger ud til et eller andet, der ligner fedt muligt, men altså, det er jo så urealistisk. Altså, jeg tror, man skal være lækker for mig med det her program. Han ligner mit røvhul. Jeg har fandme set konfirmander, der så bedre uden ham. I skal vide, at det er overhovedet noget let valg. Frederik og Daniela, de har været min partner. Så står mellem jer to nu. Jeanette, du har brugt vores aftale og sat mig i fare. Sugar, jeg har ikke nogen aftale med dig. Så det er dig, jeg ser heroppe. Ikke lige nu. Prøv, Jeanette stikker hende i ryggen, hendes søster stikker hende i ryggen, og så vælger hun mig, som stort set ikke har noget valg, altså. Kæft, det lader vi. Helt seriøst. Lige så lader det, som jeg står her. Hold kæft, mand. I mine øjne, der er hun ligegyldig. Hun er bare... Altså, en lort er mere værd end hende, i mine øjne. Men du har valgt at smide mig ud også, ikke? Cirka. Den står 1-1 nu, tror jeg. Det gør den bestemt ikke. Du kunne have valgt at påvirke Jeanette til noget andet. Det gjorde du ikke. Vi valgte begge to hinanden, Cirka. Der er ikke noget, der hedder i det. Jo, det er der bestemt, der. Kæft, mand. Jeg forstår godt, du er bitter. Jeg er lige så bitter inde i lige nu. Ja, tillykke. Kæmpe idiot, altså. Altså, jeg har ikke andet at sige til dig. Altså. Det er jo... Du er værd en fedt mule, mand. Altså... Du har også snydt mig. Jeg står også heroppe. Jeg skal tage mega ned en valg. Det er ikke fedt, jeg skal sidde og tage et valg mellem jer, vel? Altså, du må nok forstå. Du, jeg mener bare, at du er snot fucking dum. Ja, fordi det er dig, du er der så ud. Dum i hovedet, mand. Prøv at høre. Din søster har brugt en aftale. Er det ikke værre end, at jeg brugte en aftale med dig, en du aldrig har kendt før? Og så din søster, hun brugte en aftale med dig, mand. Er det ikke meget værre, eller hvad? Jeg sidder, så har jeg lyst til at give Tyrkeren fad lige der. Og sige, han skal holde sin fede kæft. Tyrker. Er du sød at komme her? At jeg var så tæt på, det er det, der gør mig ked af det. Alt andet er pisse ligegyldigt, altså. Hvis... ja, hvad skal jeg sige? Store kasser. Det kan man altid bruge på hverdag. Hvis jeg tog knald ind i de ældre damer, så skulle det være, helt klart være linse. Altså, det er rutine. Det er jo ældre. Jeg tror faktisk, linse, hun er noget aggressiv og vild i sengen. Det må en masse rutine bag sig. Jeg skal nok tage jer begge to, hvis det er, de ikke gider. Offensiv. Jeg er jo lojal, ligesom alle de andre. Godsøjnene, det er sgu et kendetegn. Dem er jeg glad for. Dem lærte jeg faktisk i 7. klasse. Men ej, altså, jeg skal bare have en partner, jeg kan stå sammen med fra dag i dag. Perfekt. Hvad skal du prøve? Så, drenge. Hvad er det, tjekker? Som hotellet single skal du nu tage dig kærligt af de tre møder. I skal nemlig på date. God fornøjelse. Ja. Det er godt, når jeg har tre kondomer nede i min æske. Hvis du skulle vælge, hvilken mor vil du så helst knæppe? Jeg har altid været til blandiner. Okay. The pat machine. Jeg er derfor op bag. Jamen, held og lykke. God tur. Jo, tak. Velbekomme, de damer. Godmorgen igen. Har vi et brev? Kære Tyr, som hotellet single skal du nu tage dig kærlighed af de tre mødre. I skal nemlig på date. Mit trick spørger mig ind på de tre mødre er at finde tungen frem som altid. Og bare slikke røret fuld. Så der er jo ikke så meget plads til mig. Du skal bare slappe af sammen med os. Det er virkelig, virkelig hyggeligt, men inderst inde, så får jeg faktisk en lille smule blånt og stakkes lille tyrker. At sidde der, der sidder tre grandvoksne damer, den ene med kæmpe pat og stakkes tyrker. Han kunne næsten ikke være der. Det er så sjovt. Men
Ja. Jeg mener selv, jeg er god til at charmere mig ind på møder, men det er svigermors drøm. Så. Hvad tænder dig mest på en pigekrop? Jeg har et lille citat, der siger, hellere god røv end en stor patter. Altså, patterne, de kan altid laves nemmere. Okay. Vil du have sex med mig? Men altså, altså, nu er du lidt for... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige nu, altså.